Yeah.
full of minerals to be got anger than your cynical service man. I like still want to be more active than his own. I got the fits I hate, but it's cynical. To them, it's gonna come full of strikes. So the other day, my knees get into your fate. Ja, velkommen tilbage, mine damer og herrer. Nu er vi klar med endnu en gang strandhåndbold her fra Center Court i Randers. Og her får vi schweiziske piger præsenteret ind på det efterhånden rigtig varme sand, for at sige det mildt. Og nu stiger stemningen, fordi de danske piger i billedet her entrerer Center Court. Deres sidste optræden her på banen for i dag. Og så krydser vi fingre allerede nu for, at pigerne de kan lukke af på ordentlig vis. I forhold til deres seneste opgør, de tabte altså til ungarerne tidligere i eftermiddags for en 3 timer siden, da de startede den kamp. Og i forhold til den kamp har man også foretaget lidt ændringer i truppen. Valgt nogle spillere, der skal sidde over, og nogle, der skal eventuelt træde ind i truppen igen. Og i forhold til kampen mod Ungarn, så vender blandt andet en stor profil fra i går tilbage på holdet, Line Hedegaard med nummer 1. Målvogteren vender tilbage i buret. Hun er i hvert fald tilbage i truppen i første omgang, som hun starter ind. Det vil tiden selvfølgelig også vise, men hun er tilbage nu, efter at have siddet over i kampen mod Ungarn. Og set ud fra de kvaliteter, som hun spillede med på første dagen her ved Europamesterskaberne, så er der vist ingen grund til at sortere hende fra som sådan. Her i billedet de schweiziske piger, som lige giver det sidste pep-talk til hinanden, før det skal gå løs. Godt humør i hvert fald hos de schweiziske piger, også kan vi se. Og det er første gang overhovedet i turneringen også, at de skal optræde her på Center Court, så også en ny oplevelse, der venter for dem. Og et lynhurtigt view ud over det her schweiziske mandskab fortæller også med det samme, at danskerne er væsentligt større fysisk end godt illustreret ved billedet her faktisk. Det er så også Danmarks højeste spiller, Sofie Lauge Schmidt, der står overfor her i forbindelse med throw-off. Men det er da fuldstændig ligegyldigt, når man ikke kan hive ordentligt fat i situationen, så schweizerne bringer sig lynhurtigt foran, på trods af at danskerne altså kommer højst på duellen med throw-off. Så smider de altså også bolden væk ganske kort tid efter her i den anden ende desværre, pigerne. Og ny scoring fra schweizerne. Det var Nadja Spar fra Schweiz, der lavede den kasse. Ja, danskerne de er ikke kommet skarpt fra start her, desværre. Og nu er der en nyt mulighedsforsøg fra stor mulighed til Schweiz, og den bliver også udnyttet. 6-0 til Schweiz. Løbet af et minut, det går altså stærkt det her. K
Kom så. Ej, hvad laver de dog? Kommunikationen, den er... Ja, den er manglende derovre. Og det er en sur dansk landstræner, vi har oppe på sidelinjen. Det er første gang, vi har set hende blive sådan lidt mere oprevet over sit holds præstationer indtil videre. 8-0 til Schweiz. Det var da et mareridt start af en anden verden, det her vi har fået her. Sofie Lauge-Schmidt. Spivette her. Eller pivette er det selvfølgelig. Og scoring til Danmark. 2 point. De første to i den her kamp her. Det tog altså også sin tid, næsten 2 minutter at komme på tavlen for danskerne. Så er det altså op ad bakke lige fra start. Mod svejsisk hold, der sådan set er startet. Melina Thorben, godt illustreret af den her afslutning her. Ja, så godt kørende. Schweizerne, det må vi da blot at kende. Nu har man at se, at danskerne også skal give lidt igen i den anden ende. Åh, oh, dejligt at se også, at schweizerne de kan brænde lidt en gang imellem, og det gjorde de altså her i stolpeskuddet, og så overtag hedder det til danskerne. Sofie Lauge-Schmidt igen, pigen man sigter efter. Og hun er altså skarp på de her. Det har hun været gennem hele turneringen. Men schweizernes skarphed er noget. Jeg er pludselig blevet væk nu. Stor afbrænder for Nadja Spar. Sofie Lauge-Schmidt, og så bliver der dømt angrebsfejl på hende. Nej, det er hun ikke tilfreds med over, den danske profil, men det er dømt. De heldige svejser der. Pingpongbold. Der bliver spillet lidt nu her. Ja, den er godt lagt ind helt op i det lange hjørne fra Gianna Calcini. 12-6 i Schweiz. Sysk favører. Igen Sofie Lauge-Schmidt, hun virker som det store kort igen. Vi skal have fundet frem hos danskerne. Hun er altså også en specialist i sig selv. Fire minutter rundet her, første halvleg. Ny afslutning udefra, men så gik den altså heller ikke længere. Granberg, husk lov for det. Og igen, Sofie Lauge-Schmidt. Det er altså den samme opskrift gang på gang, men Schweizerne har ikke fundet ud af, hvordan man stopper den store dansker endnu. Når man lige kigger ned over Schweizernes papir, så deres højeste pige er deres nummer 2 med 176 cm. Hun er altså 9 cm mindre end Sofie Lauge-Schmidt, der er en af de store danske piger. Over hele linjen, der hænger de efter Schweizerne. De har sågar nogle stykker også i truppen. Faktisk næsten en, jo godt og vel en håndfuld er det. 4 eller 5. Spiller som ingen anden på 71, som relativt lille trup. Fysisk i hvert fald schweizerne. Og med den her scoring, danskerne fik smidt ind, så er det pludselig helt uafgjort nu her halvvejs i første halvleg, hvor vi lige runder det 5. minut nu. Og ny redning i kurret også. Line Hedegaard tilbage. Dejligt at se, at hun er skarp fra start, efter at have siddet over mod Ungarn. Schweizisk forsøg. Og det er tæt på, hun laver fejl her, men hun sender den så til gengæld også helt op under overliggeren, hvor Line Hedegaard har svært ved at vende op. Sabalina Amrein var det. Ja, og så dommerne altså hurtigt her efter schweizernes femmer, der får udvisning. Carla Kramis er det, der får den her udvisning her og overlader nu muligheden til Danmark på straffekast og mulighed for at udligne til 14-14. Den skæbne er lagt i hænderne af Frederikke Lærke med nummer 5, som vi har i billedet her. Kom så, Frederikke. Ej. Det er nok ikke nu, vi skal til at
at lave de her. Nej, det er altså nogle knap så pæne ord, der bliver råbt på vej tilbage i hendes defensiv. Hun er godt selv klar over det, men det er heller ikke nu, vi skal til at lave de der små fikserier. Vi skal bare den sikre vej, vi er trods alt stadigvæk bagud. Men det er vi så ikke længere her. Sofie Lauge-Schmidt. Så hedder den 14-14. 6 minutter er der spillet første halvleg. Udvisning danskerne. Ja, det er Camilla Høgh Christensen, der får udvisning af dommerne. Og målet tæller ikke for schweizerne, så kan man så sige, om det er en fordel eller ej, når de laver de her kendelser her. Men det er nu engang sådan, spillet er skruet sammen, og straffekast til schweizerne. Lisa Frey med nummer 2 nu. Afslutter usvigeligt sikkert i lange hjørne. Helt toppen af målet. Nå, nu skal de passe på, at de ikke smider den væk her, pigerne. Christina Vilborg på nummer 2 går det indspil igen til Sofie Lauge-Schmidt, og så brænder hendes første forsøg i den her kamp. Der er også meget, der er lagt på skuldrene hende i den her kamp her. Det er nærmest en ingen, man ser i den danske offensiv lige nu. Når schweizerne finder en løsning på at holde hende nede, så kommer Danmark i problemer, som det ser ud lige nu. Så et håbløst schweizisk forsøg det her. Godt med danske briller, at de bliver så utålmodige i deres spil, schweizerne. 3 minutter, til vi skal have pause, og så er der time-out her hos danskerne, kaldt af den danske landstræner Tina Skov, i den blå trøje derovre. Hun var meget, meget utilfreds med starten på første halvleg, hvor de var bagud 8-0. Hun var stor og stampede simpelthen i sandet derovre og råbte meget aggressivt ind til sine spillere. Og det er ikke en attitude, vi har sådan umiddelbart har set ved hende før. Hun er sådan lidt utilfreds. Her er billedet af schweizerne. Og lidt mere ro på gemytterne hernede. Men nu skal pigerne se, om de kan holde hovederne kolde her. Selvom det godt kan være svært her i varmen, det er der ingen tvivl om. Men det er nogle gange vigtigt, og det der skal til for ikke at smide noget unødvendigt væk her. Næsten 3 fulde spilminutter har vi tilbage. 2.54 får vi helt præcis, og blot 2 point bagefter, så armerne ikke pigerne, de kan få noget af den her. Problemer hernede ved dommerbordet, inden vi får sat gang i spillet. Det er altså på grund af uret her i arenaen. Der er stadigvæk noget tid, der tjekker i forhold til det her 1 minuts timeout. Spillerne og holdet, de nu havde til rådighed. Og der lyder der lidt horn, og det er fordi, der er 10 sekunder tilbage af de her 1 minut her, som man altså ikke udnyttet til fulde, og det kan man måske undre sig lidt over. Men det kan ikke lade sig gøre til sydenlandet at nulstille eller slå uret fra. Og her er det så løbet ud, og så kan vi få lov at starte. Og det er god dansk start efter den her. Sådan, så er vi i gang. Og det var Trine Litz fra SK Aarhus, der bryder igennem og får scoret her. Det er godt, Line Hedegaard. Det er et vigtigt tidspunkt, du får brugt ind i den her kamp her. Så er det ind til Sofie Lauge-Schmidt, og så er der dansk spørgning, mine damer og herrer. 18-16 til danskerne. Og så er det dem, der er ovenpå her med snart kun 2 minutter tilbage. Så er svejs i skudligning. Den danske landstræner står og råber ind til de danske piger, når de er i defensiven. De skal holde afstanden til de schweiziske piger og lade
lad dem komme tæt på, og så derefter angribe dem. Her er der rigtig lækker detalje fra Christina Wilborg, der på ny bringer danskerne i front. Teknisk fejl er schweizerne bliver fået op af en anden, og nu taber de også bolden her. Den bliver på danske hænder, dansk erobring og føring også. Kom så, Pia, nu er overtaget i jeres scoring her. Så ser det fornuftigt ud med henblik på den her første halvleg. Overspil, overgang er det, kan man næsten kalde det, fra Christina Wilborg, men hun kommer i fældet, for hun får afsluttet ude fra den spidse vinkel her. Indspil for schweizerne mislykkes, bliver fanget i det danske forsvar. Her vil vi gå ind i det sidste minut, Sofie Lauke Schmidt. Og igen viser hun, hvorfor hun er med på det her U19-landshold. Hun er altså bravende skarp. Også igen i dag. Schweizerne har forlangt time-out nu. Bedre humør her i den danske truppe, kan man se. Plads lidt smil hos nogle af spillerne, mens de forhåndværende smil, de er stivne hos schweizerne her, kan man se. De så da så godt ud med schweizerne her, ikke mindst deres start, der er 8-0 i løbet af rekordtid. Men det bevidner endnu en gang, at strandhåndbold, som det hedder på dansk, altså er en sport, der går rigtig, rigtig hurtigt, og konceptet også noget, der holder, kan man se rundt omkring på de andre turneringer, der har været afholdt forskellige steder rundt omkring. Det er altså en form for en turnering også, hvor der dukker mange tilskuere op. Folk bliver ikke håndboldtrætte, på trods af at håndbold normalt er det, man kalder en vintersport, altså foregår i en indendørshal. Og derfor så rykker man da bare håndbolden uden dørs og kalder det strandhåndbold med sand som underlag, og så kommer der altså masser af tilskuere også i de her kampe, hvilket vi har set i Randers, både i går, men også især her i dag, hvor der kommer rigtig mange mennesker ind i arenaen. ...34 sekunder resterer der på tavlen, så det er nu pigerne, de skal holde ud her. Overlader en relativt stor scoringsmulighed til schweizerne. Lidt taktik, der går i den her Sabrina Amrein. For pladsen og for os skudder for schweizerne. 2-points føring til danskerne. Nu skal de i hvert fald ikke smide den her chance væk. Jeg tror, der bliver udvisning til schweizerne. Det gør der også. Nadja Spar var det, der bliver noteret for hendes første udvisning. Resterer der her på uret nu. Trine lidt med nummer 6 i den her playmaker-rolle. Ud til Christina Wilborg. Og så Wilborg, der smækker den ind ved det nærmeste hjørne. Og der tror jeg næsten godt, vi kan notere danskerne. Som sejrer her 24-20. Slutter første halvleg her, hvor den sidste schweiziske afslutning rører langt over mål. Og igen også noget, man ikke rigtig kunne bruge til noget, kan man sige, men rigtig, rigtig vigtigt det her for de danske piger. 24-20 altså, og 1 point på den danske tavle. Og dermed altså pause her på Center Court. Spillerne bliver nede i kogegryden. Kunne man et eller andet sted godt undre, men man kunne få lov at sætte sig ud i skyggen og holde den her form for taktik her, men det er der altså ikke tale om i den her turnering her. Men 4,5 minuts pause resterer der altså fortsat til at få lidt vand og taktik indenbords. Og når spillerne er klar, så er vi det samme igen her fra kommentatorboksen.
De sidste sekunder er ved at rende pauseklokken her i Rodders på Center Court. Og det betyder med andre ord, at vi om et kort øjeblik får sat gang i anden halvleg i kampen mellem Schweiz og Danmark. Og med den glade konstatering, at danskerne altså har noteret et point fra en første halvleg, som blev vundet 24-20. Og så vi krydser fingre for, at de kan holde kadencen her. Efter pausen også naturligvis. Så har vi klar til throw-off her. Lad os se, om ikke Sofie Lauge-Smith, hun kommer højst igen. Hun gjorde noget faktisk, men hun fik ikke fat i bolden, desværre. Schweizerne foran så. Det bedste mulighed. Fordelen i hvert fald her fra starten af første halvleg. Eller anden halvleg, undskyld for det. Men afslutningen, der sidder lange i ørne, bliver til gengæld også pillet af Line Hedegaard, der er vågen her fra starts. Ah, det er rigtig, rigtig lækkert, det der. Ser rigtig godt ud fra danskernes nummer 7 her i billedet, til lige Maja Drud Nielsen, altså lokal pige til daglig hos Randers HK. Ja, en svej, som svarer hurtigt igen her, og udligner. Samme opskrift en gang til, ud til Maja Drud Nielsen, og så ny scoring for danskerne i det lange hjørne hos den schweiziske målvogter. Line Hedegaard er vågen igen i det danske bur. Ah, måske ikke smide den væk, men det gør de alligevel, desværre. Ah, overskud her fra schweizerne. Ikke overskud på den positive måde, men i en afslutning, der var over mål. Nu tak første klapsalve over centerkort til de danske piger. Sofie Lauge-Smith her med hendes første forsøg efter pausen. Bliver reddet af den schweiziske keeper, Linda Wolfisberg. Straffekast er der markeret her til schweizerne og udvisning til Danmark. Og det er desværre Maja Drud Nielsen, der blev udvist. Hun allerede startede rigtig godt efter pausen. Skal hun passe på ikke at lave flere af den her slags, fordi så er det forældre tak for i dag. Til Maja, hvis hun får en udvisning mere. Udligning fra Schweiz og 4-4. Herefter de første to minutter af anden halvleg. Ej, hvorfor fortsætter hun ikke? Schweizerne får heller ikke noget derud af deres angrebsspil her, kan man se. Igen er de danske forsvarer godt på plads, så det er altså en god nøgle til at løse. Ej, det her, det er, ja, jeg giver Christina Vildborg ret. Grund til utilfredshed. Jeg synes ikke, det der, det er en angrebsfejl, efter min bedste overbevisning. Men det mener dommerne, og det er altså dem, der bestemmer. Det kan vi ikke rigtig lave om på. Heller ikke bebrejde dem nogen som helst ting. Det er altid en nem floskel, den der, når man er utilfreds og så tyk til middelighed og giver dommeren skyld, men det er ikke det, der skal være tilfældet. Men det betyder heller ikke samtidig, at man ikke kan være uenig med dem en gang imellem. Nyt schweizisk forsøg fra venstrefløjen og mål af Adriana Rudolph. Danskerne forsøger at få hurtig gennemgang. Det lykkes i det her tilfælde her. Straffekast, der er markeret til Danmark. Efter gennembruddet for Trine Leth
Og så bliver det Sofie Lauge Schmidt, der får muligheden for at bringe danskerne foran med 6-5. Og det gør hun. Ja, det er godt igen, at Line Hedegaard dernede. Ja, hun er så til gengæld lidt ærgerlig over, at bolden ryger ud over sidelinjen her på returen, men og igen er hun dernede, Line Hedegaard. Hun er startet forrygende efter pausen hernede, den danske målvogter. Det kan godt være, at hun lige har fået en forlænget siesta, hjemme hun havde lang pause sammen med de andre, og så samtidig også kunne sidde over i kampen mod Ungarn. Og nu kan hun se Christina Vilborg bringe danskerne foran med 8-5. Ja, godt schweizisk gennembrud det her, til gengæld også scoring til schweizerne via Chiara Calcini. Afslutning danskerne og Trine lidt her, men den går på via målmanden og ned på stolpen, og altså brændt desværre. Vi er halvvejs nu i anden halvleg. Og igen er hun klar derinde. Line Hedegaard. Hun ligner en matchvinder i den her halvleg for danskerne. Sofie Lauge Schmidt her brænder igen. Og det er ikke mange gange, at hun har smidt bolden væk, men har hun gjort det et par gange allerede her i anden halvleg, desværre. Og så er det godt, hun har en holdkammerat nede i bur dernede, der tager godt fra lige nu. Schweiz i straffekast bliver det markeret for. Og så har spørgsmålet, om der er straf. Ej, det er der. Udvisningen for anden gang til Maja Drue Nielsen, og det betyder altså rødt kort til det danske profil, der ellers har været skarp i det her opgør her. Puha. Kan vi undvære hende? Det er spørgsmålet, som det er lige nu. Det kan de selvfølgelig blive nødt til. Men Line Hedegaard kom som en redning på det her straffekast her, så er vi tilbage, hvor moralen den hører hjemme. Og det er tæt på, hun får højre hånden på den. Jeg tror lige, den snitter hende, men det er jo som bekendt ikke nok. Schweizerne tager føringen, men den scoring 9-8 til dem efter 6 minutter. Ah, Christina Vilborg går selv også en udmærket aktion, men igen over mål. Ny redning af Line Hedegaard, som kommer godt ud af sit mål, får lukket af for mange af de her vinkler her, gør simpelthen pladsen til afslut på væsentligt mindre med hendes aktioner en gang imellem. Og igen er der pres på schweizerne i deres afslutninger denne gang. Der er ikke Lærke, der får drillet den schweiziske skytte og tvunget hende til at brænde. Og nu skal vi passe på her. Sofie Lauge Schmidt har ikke fat i bolden åbenbart. Schweizerne får den. Nu får de også forsøg igen her fra venstrefløjen og deres syver derovre, Andriana og Rudolf, som udbygger til 11-8 i Schweizs favør. 2 minutter og 40 sekunder resterer der. Ej, det her, det synes jeg godt nok. Nu går kendelserne imod danskerne igen. Sofie Lauge Schmidt bliver der dømt straffe, eller angrebsfejl imod selvfølgelig. Og der, det ved jeg ikke, hvad jeg skal synes om. Tyndt i hvert fald. Og det tror jeg altså, centerkort, de var ret enige om her i Randers, så det var sådan lige i overkanten, men til gengæld svarer schweizerne altså hurtigt igen og udnytter den her situation her, Chiara Calcini.
Så hedder den 13.8 i schweizisk favør. 2 minutter og 10 sekunder mangler der nu af det her opgør. Der kan nå ske mange ting nu. Det er næsten en halvleg, der venter. Men det er op ad bakken lige nu for danskerne. Det må vi have igen, som det ser ud lige nu. En god oppakning her på Center Court. Jeg håber, at pigerne de lige får den her ekstra gang gejst her. Skudt ind på selvtillidsbarometeret. Det får de også behov for nu her. 5 point altså bagefter på måletavlen, men til gengæld er det danskerne i boldbesiddelse nu. Det hjælper alt andet lige nu, kun på tingene. Så er vi klar til at få sætte gang. Her kommer fløjtet fra dommerne, og vi er i gang igen. Trine Lidt. Christina Vilborg. Trine Lidt igen. Afslutning ud fra en svær vinkel, men det er så godt smidt ind til gengæld det der. Den så faktisk mere eller mindre lukket ud, den chance der. Men de får den alligevel tunget i kassen via Trine Lidt. God afslutning her fra Aarhus Pigen. Og så er det vigtigt, at hende her, hun også tager fra i målet, og det har hun gjort hele anden halvleg. Hun gør det godt lige nu. Line Hedegaard. 1,5 minut resterer der på uret, og danskerne er blot bag med 3, som det ser ud lige nu. Og bag om ryggen her fra Christina Vilborg ind til Sofie Lauge Schmidt, og bang. Satten. 13-12 nu. Minutter 15 resterer der, og nu tror jeg, at schweizerne, de kunne blive en anelse nervøse. De er der fortsat foran, men jeg tror nu nok, at det her det kommer til at få lidt indflydelse på deres spil den resterende del nu. Ja, nu pifter de også her på Center Court og lægger pres på schweizerne, men en lækker afslutning. Adriana Rudolf. 50 sekunder tilbage. Danskerne bag med 3. Det kræver 2 scoringer. Der kommer den første fra danskerne. Og så er der kun 1 points forspring igen i og med, at det er Christina Vilborg, der scorer. Hver gang hun scorer til, er det for 2. Hun er specialisten nemlig på holdet her. Og der er altså afstraffning også lynhurtigt fra schweizerne. Og 2 point til danskerne her, hvilket rent faktisk betyder lige stilling i regnskabet her. 16-16 er stilling nu. Og 15 sekunder på uret. Her hvor schweizerne de har for langt timeouts. Se hvad schweizerne de finder på her fra den her timeout. De skal altså bruge en sejr for at sikre på at få det ene point her i anden halvleg. Schweizerne de kan ikke nøjes med det uafgjorte. Men det kan danskerne selvfølgelig heller ikke. Så skal vi altså ud i golden goal i så fald, hvis det er en uafgjort, som står lige nu. En sejr til danskerne, så er kampen lukket, og danskerne vinder 2-0. Sejr til schweizerne, så hedder den 1-1 i det samlede regnskab, og så skal vi ud i straffekast konkurrence. Pres på schweizerne fra Center Court. Men de står for presset. Det er stærkt det her schweizerne og kaster også lynhurtigt og udnytter situationen. Så bliver der straf. Der må være straf til schweizerne. Det kommer også her rødt kort.
Og det er til Carla Kramis, ikke? Jeg er sikker på, at hun er blevet udvist nu undervejs i den her turnering her. Men simpelthen direkte rødt kort til hende for den her forseelse, hun bevidst foretager sig. Og det er, som vi kender det fra almindelig håndbold, der er altså ikke tid til at spille i. Så der er kun én ting at gøre, Christine Vilborg, og det er at skyde direkte på kassen. Hvis hun scorer, så vinder danskerne, for det tæller for to, når hun scorer. Hvis hun misser, så skal vi i straffekastkonkurrence. Ellers lækkert forsøg det her fra Christina Vilborg, der laver sådan en underhåndskast. Men desværre så er det ikke nok set med de danske briller. Og dermed et point til schweizerne mod Danmarks ene. Og så må vi altså ud i den her amerikanske form for straffekast for at få fundet en vinder af det her opgør. Ærgerligt, danskerne ikke formåede at holde ved i den periode, hvor de var foran. Og så som vi ser det der i midtercirklen lige nu, bliver der trukket lod om, hvem der skal have lov at starte straffekastkonkurrencen. Står herinde hos Danmark, Line Hedegaard med nummer 1, og schweizernes nummer 4, Nadia Spar, der på god gammeldags maner lige har slået sten, slags, saks, papir om, om hvem der trækker det længste strå. Det er altså ikke, når man kaster en mønt eller sådan noget. Det er på god gammeldags maner med sten, saks, papir, som man kender fra folkeskolen osv. Så gives der hånd. Der er fundet en løsning på, hvem der starter det her, og det vil vi andre blive klogere på lige om et øjeblik. Så vi får stikket gang i straffekastkonkurrencen. Og det foregår altså sådan, at man får bolden fra sin egen ind og løber ned. Modtager bolden fra sin egen målmand, løber ned og tager de antal lovlige skridt selvfølgelig. Springer ind over målstregen formentlig, som de fleste vil gøre. Afslutter, og så derved trækker enten et eller to point ud fra kategorien af det kast, man nogle gange udfører. Og begge hold har fem kast hver. De skal alle fem kastes. For begge hold, også selvom der eventuelt er fundet en vinder, inden de fem kast allerede er eksekveret. Målmændene kan også godt score i straffekonkurrencen. Der er målmænd i hver sin ende, når straffekonkurrencen starter. Og når målmanden kaster, eller får bolden tilbage fra sin markspiller, inden den så bliver kastet retur, kan man også vælge det at kaste direkte på mål for at fare mål af. Det er også ganske lovligt. Det sker ikke så tit, men det sker nogle gange, og i den stor del af et overraskelsesmoment for målmændene, når de gør det mod hinanden. Derfor også ofte scoring i den version. Og som vi kan se, så er det schweizerne, der skal starte her i straffekastkonkurrencen. Det bliver Nives Egli, der skal starte med at eksekvere for schweizerne. Venstrehåndspiller er hun. Tilbage til sin målvogter, som lige kigger ned på Line Hedegaard, der går langt ud af målet, men hun vælger dog at spille sin medspiller. Line Hedegaard presser den her afslutning her rigtig meget, og den schweiziske pige, hun smider den over. Nives Egli brænder altså schweizernes første forsøg. Og så er der en enkelt recept på den sejr nu. Fem kast og fem scoringer. I hvert fald dem, der giver to point. Og den første af slagsen, den kommer her. Danskerne, som nu fører 2-0 i straffekonkurrencen, udført af Frederikke Lærke med nummer 5, som blev gået til holdkammerater med et stort smil på læben her. Godt tilfreds med den her eksekvering, var hun. Så igen schweizerne og Lisa Frey, der skal eksekvere. Får bolden tilbage her fra sin målvogter. Og via stolpen smider hun den i nettet og giver Schweiz de første to point i straffekonkurrencen her. Og så er det Rikke Sehested fra Danmark, der skal eksekvere. Og lad os se, hvad danskernes træer her, hun finder på i duellen. Kaster i det lange hjørne. Sikker eksekvering fra Rikke Sehested her. Lækkert at se. Rigtig stor kølighed, hun bevarer her i situationen. Og så er det schweizernes træer, der står klar nu. Sabrina Amrein, der
skal forsøge at gøre kunsten efter. Og det gør hun. Afslutter faktisk også det samme sted, nemlig i det lange hjørne. Og dermed 4-4 på måltavlen. Der var den forskel, at Schweiz har kastet 3 gange. Danskerne kun 2. De får deres tredje kast nu, og det er Trine Leth til daglig hos SK Aarhus, der skal eksekvere det her forsøg. Og det gør hun fuldstændig stensikker til stor jubel her på Center Court. Folk bliver noget stille og roligt, kan lukke den dansk sejr. Og det bliver det også til, hvis de forestiller de her takter, de har gang i lige nu. De er godt kørende. Modsat i går, hvor de spillede mod tyrkerne, også kom i straffekonkurrence, der gik der altså i den grad gummiben i den. Ej, er hun tæt på, rigtig tæt på, Line Hedegaard med at nappe det her schweiziske forsøg. Men det bliver kun en 1-points scoring den her fra schweizerne. Det hjælper bare danskerne endnu mere, kan man sige. Så en scoring til danskerne nu, som tæller 2 point, så har vi fundet vinder, og det er dybt rutineret Christina Vilborg derovre. Ja, schweizerne vælger, hun falder for den her fælde alligevel, Line Hedegaard ned i målet. Hun ser, at den schweiziske målvogter, hun blæser ud af målet og føler sig tvunget til at tage lykken her. Og det skulle hun set i bagkudskabens lys selvfølgelig ikke have gjort, men det er jo meget nemt at sidde og sige bagefter. Ærgerligt, men danskerne er altså fortsat i front. Og skulle Schweiz lave 2 point på deres næste kast, så skal Danmark gøre det samme. Og så vinder de altså konkurrencen her. Alligevel, schweizernes 4, der kaster nu, Nadia Spar. Og det gør hun usvigeligt sikkert. Usvigeligt sikkert. Langt op i det ene hjørne her. Og 7-6 til Schweiz. Og så er der kun nerverne tilbage. Men så er det godt, at det er en af de store danske profiler, der skal kaste Sofie Lauke Schmidt her i billedet med nummer 8. Lillesøster til herrelandsholdets Rasmus Dauge. Det bliver i familien med håndbold. Lad os se, om hun kan holde hovedet koldt i situationen. 2 point, Sofie. Yes, den kommer der. Og dermed får vi en endelig lykning. Afslutning hedder det på det her eventyr her. Og stor jubel hos de danske piger. Og ikke mindst her på Center Court, hvor tingene i den grad koger i mere end en forstand. Og en skrigende lykkelig Sofie Lauke derovre, kan vi se, sammen med sine holdkammerater, der kan konstatere, at de altså trækker længste strå i den her kamp mod det schweiziske mandskab, og så vinder straffekonkurrencen med 8-7 og smider point på deres konto videre fremfærd her i turneringen. Og for at blive ved de danske piger og deres kommende kamp her i turneringen, så er det altså først i morgen, de kan holde fyraften fra nu og nyde de resterende 2 kampe, vi har taget bag her på programmet fra Center Court. Klokken 18, så har vi nemlig Spanien klar mod Tyrkiet. En kamp, jeg personligt ser meget frem til. 2 hold, der har imponeret mig rigtig meget undervejs, så der skal nok blive knald på. Og det samme bliver der formentlig også i det nordiske derby, når Danmark møder Norge. Det gør de klokken 19, også her på Center Court. Selvfølgelig også en kamp, som vi sender direkte. Men lige for at vende hurtigt tilbage til de danske piger, så er de altså fyraften, men de mangler en enkelt kamp tilbage i turneringen. Og hvis tingene de ellers flasker sig og sørger for, at de kan gå videre fra deres gruppespil, jamen så spiller de også flere kampe i morgen. Deres kamp i morgen er mod Rusland. Og kampstart det er klokken 9 i morgen tidligere. Altså vores kamp, der er den første af saksen her på Center Court. Så der er altså noget til morgenkaffen i morgen, når danskerne møder Rusland her på Center Court. Men nu trækker vi os endnu en gang